I dag så er jeg facilitator af ATV Mission Lab for regenerativt byggeri, nedslag 2, der sætter fokus på viden, teknologi, innovation og kompetencer, som vi har brug for at kunne realisere regenerativt byggeri. Formålet med i dag det har været at udvikle og konkretisere nogle visioner for det byggeri, som vi ønsker at give videre til de fremtidige generationer. Og det har vi gjort på tværs af 4 overordnede bysamfundstypologier, nemlig storbyer og provinsbyer og forstæder og spredte bysamfund, fordi jeg er meget optaget af, at de anbefalinger, som Mission Lab for regenerativt byggeri kommer med, afspejler ligesom den differentiering, der ligger i den danske bygningsmasse. Og land og by er repræsenteret, og forskellige boformer og bosætningsformer er jo repræsenteret i de anbefalinger. De teknologier og innovationer, som jeg ser, peger fremadrettet i forhold til regenerativt byggeri. Der tænker jeg helt klart, at det er teknologier eller innovationer, der går på tværs af faglige siloer, hvor man ikke kun snævert ser på et felt, men man tænker bredere og tænker forskellige parter ind samtidig. Innovationer og teknologier, der kan pege byggeriet i en regenerativ retning, må være specifikt regenerativt, så er det i min bog biobaseret. Jeg tror meget på biobaseret, det er klart, at det bliver en teknologi, en innovation, som kommer til at ændre byggeriet til det bedre og til det mindre udledende. Det jeg måske kunne fremhæve, det var i virkeligheden naturens egen innovation, iboende innovation og egenskab. Altså så det her med, hvordan vi kan bruge naturen i forhold til at bygge nogle mere resiliente samfund, altså naturbaserede løsninger osv. Hvis jeg skulle nævne et fag, som jeg synes, at alle skulle beskæftige sig med i de byggefaglige uddannelser, så skulle det være programmering. Og det siger jeg, fordi at det giver os mulighed for ikke kun at innovere og tænke nyt i forhold til vores løsninger, men også i forhold til vores proces og vores redskaber, som vi bruger og skabe et bedre samarbejde på tværs af institutioner og aktører i byggebranchen. Inden for byggefaglige uddannelser, der mener jeg, at det er helt essentielt, at vi kan arbejde tværfagligt. Desuden mener jeg, at det vi nu kalder regenerativt byggeri bliver en integreret del. Jeg tror ikke, det bliver et selvstændigt fag, men jeg tror, det bliver et helt nyt sæt af værdier og en ny måde at tilgå design af bygninger på. Hvis der var et fag, der skulle implementeres i byggefaglige uddannelser, så skulle det være læren om vores planets ressourcer. De 9 planetære grænser synes jeg, at det skulle være obligatorisk. De kompetencer, der skal udvikles på for at nå i mål med det er, at vores elever bliver præsenteret for rigtig mange af de virkelighedsproblemstillinger, vi står overfor. Og vi ligesom prøver at give bud på hvad er det for en fremtid, vi alle sammen går i møde. Og det bliver en stor del af den opgave, der også ligger på byggeuddannelserne på erhvervsskolen. Det jeg håber på, der kommer ud af dagen i dag, det er, at deltagerne får indblik i hinandens fagligheder, og så har de hinanden i radaren, når de fremadrettet skal arbejde med regenerativt byggeri. Finde nogle allierede i hinanden, så vi kan opbygge kompetencer og opbygge samarbejder på tværs, og så egentlig sådan realisere de anbefalinger, som vi kommer med.